Figuren her er lavet på den måde, at Adrien de Vries har opmodelleret den i voks, og så har han støbt sin voksfigur ned i en gipsform. Derefter er voksen så blevet smeltet væk, og så har han kunne fylde formen op med bronze. Efter støbningen så har han graveret nogle af de finere detaljer, for eksempel i håret, og nede på basispladen så nogle detaljer som græs og sten og planter. Der er også nogle detaljer, der står ikke efterbehandlet, det vil sige sådan lidt mere råt på den måde, som de nu var modelleret i voksen. Og det er også meget typisk for Adrien de Vries måde at arbejde på. Vi har fået analyseret det her bronzemateriale, og det består af 12% tin og resten kobber. Og det er en usædvanlig blanding for den her periode, men igen meget typisk for de Vries arbejde. Ofte var der både zink og bly i de her blandinger, og det gav nogle billigere bronzer, men også nogle, der var lidt blødere i det og mindre modstandsdygtige over for korrosion. De her bronzefigurer af Adrien de Vries er jo meget ekspressive, udtryksfulde og dramatiske. Og det er endnu mere slående, når man ser dem sammen med et værk, som er meget mere statisk i sit udtryk, som for eksempel Cirque di Pietros Madonna med barnet.